Hej. Ja, jeg har så gået hen og blevet single, og der lærer man nogle ting. En af de ting, jeg har lært, det er, at man ikke scorer specielt meget på at have et dværghamster, der hedder Rufy. Da jeg havde en kæreste, var det jo egentlig fint nok, at den hed Rufy. Vi havde fået det. Hun havde fået et dværghamster, og det kunne egentlig ikke lide hende. Så jeg fik dværghamsteret, og det skulle egentlig hedde Rufus. Og så fandt hun ud af, at det var en hund. Og så skulle hun så hedde Rufy. Og nu er jeg så blevet single, og lagde egentlig ud med at sige, at jeg er dværghamster. Og det hedder Rufy. Og den er ikke god. Den er simpelthen ikke god, så mit spørgsmål er, hvad skal mit dværghamster hedde? Jeg synes, Rufy er et awesome navn, men I bliver nødt til at hjælpe mig. Hvad skal mit dværghamster hedde?